Tusindvis af Københavns lejligheder står tomme under Roskilde Festival. Det behøver de ikke, for med Roskilde Reach Out kan du bytte liv med en flygtning i en uge. Plus er det dem, der sidder her i København, og os, der render rundt i mudderet og bor i telte. Alt du skal gøre er at downloade Reach Out-appen, uploade billeder af din lejlighed samt en kort beskrivelse og eventuelle regler. Her i København er vi jo lidt mere venligsindede mod flygtninge end i resten af landet. Så kan jeg gøre noget, gør jeg noget. Lejen bliver automatisk sat til 75% af en tilsvarende Airbnb-pris. Så udover at gøre en god gerning, tjener du også lidt til at dække de mange festivaludgifter. Jeg kunne jo have tjent mere med Airbnb, men det her det føles bare mere rigtigt. I en eller anden forstand er vi jo alle sammen flygtninge. Roskilde er jo også en flugt fra noget. Det er en flugt fra hverdagen. På den måde er vi alle i samme båd. It was expensive, but getting a place to live is the first step. We hope to make our future here. Det bliver hårdt, tror jeg. Men jeg er jo også med til at gøre noget. Og så er det jo kun en uge. Sammen kan vi hjælpe. Sammen kan vi gøre en forskel. P3.